Hej, mit navn er Andrea Juhl Tarpgaard, og jeg går i 2. B. Jeg står her på parkeringspladsen på EO Gymnasium og skal til at fortælle Andrea og Freja fra 2. I, at de skal være værter ved dette års MGP. Nu går jeg. Er du Andrea? Nej. Er du Freja? Nej. Hej, undskyld, må jeg lige spørge jer om noget? Er du Andrea? Nej, det er jeg ikke. Er du Freja? Nej, det er jeg ikke. Undskyld, må jeg spørge dig om noget? Er du Freja? Nej. Er du Andrea? Nej. Er det dig, der er Freja? Nej. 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 Ja. Nej. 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 Sons, fordømt, kattens, pækantilope, hølle. Mon det er Freja? Er du Andrea? Nej. Er du Freja? Nej. Så for søren. Ja, jeg har fået at vide, at Freja, hun befinder sig herinde. Hun er derinde. Hallo? Hej, er du Freja? Jeg har en god nyhed til dig. Du skal være vært i MGP. Hvad skal jeg? Jeg kommer nu. Jeg kan simpelthen ikke finde hende, der skulle være Andrea. Men der er en mærkelig pige, som spiller basket her i hallen. Er det dig, der er Andrea? Er det dig, der er Andrea? Men Andrea, det er fordi, du er lejlighed. Er det en joke? Nej. Fuck, hvor fedt, mand! Jeg hedder Andrea. Og jeg hedder Freja. Og til sammen er vi MGP-værterne. Altså min største svaghed, det er nok, at jeg nogle gange går sådan lidt for meget op i at gøre tingene godt. Jeg synes, det er lidt svært at finde en svaghed. Du er også, det er måske din svaghed, du ikke har nogen. Jeg synes virkelig, der kommer mange gode fans. Vi har været ude og snakke med dem, og de er så mega søde personer. I skal være MGP! Jamen, jeg er så overvældet. Jeg kan slet ikke forstå det. Nej, jeg er helt rørt. Vi skal da sige til Stativ Kastiv, Tequila, ja, at de er gået videre til MGP. Er det her NB? Jeg er gået videre til MGP! Fordi det bliver sådan en god aften, så vil vi altså rigtig gerne have, at de kommer. Det er den 22. januar i hvert fald. Vi ses!